Lige en lille hilsen hernede fra turen rundt om Gardasøen. Vi er på første etape. Vi har kørt 17 km og 1000 højdemeter på nuværende tidspunkt. Vi skal op i 1700 meters højde. Op ved kilometer 24 cirka. Hele etappen er knap 50 km, så der er et stykke vej endnu. Nu er der sket det, at nogle stykker fra gruppen de er fortsat opad. Og vi har nogen, der kommer længere nede. Og jeg meldte mig frivilligt til at stå her, fordi vejen op her, det er oppe i de 1700 meter oppe, og så lige ned på den anden side, der spiser vi frokost. Her har vi en lille smutvej, som også er lidt i terræn, men vi kommer ud og køre i niveau og køre rundt om bjerget, så vi slipper for nogle højdemeter. For den er utrolig hård. Det er lunt, og det er varmt, men det er flot sceneri, flotte udsigter. Så de efterladte mig her, og jeg venter på det sidste hold, de kommer op ad bakken her, lige om et øjeblik, hvornår det skal være. Og så kører vi os efter kort, om bakketoppen, og mødes med de andre på den restaurant, vi skal spise frokost på, inden vi kører videre til det refugia, vi skal bo overnat på i nat heroppe på toppen af bjergene. Men mere senere, kan I holde munden der. Hej så.